Hej, det er Ditte Jong, og jeg sidder her i Ishøj sammen med Nemo og Sally, og jeg har lige talt med Sally, og nu skal jeg så tale med Nemo. Og det synes jeg tænker, som er moren, at jeg godt, eller hun gerne vil vide, ikke? Det er, hvad han egentlig tænker om hende. Og så filmer jeg lige, så kan Camilla også lige komme med på noget af det. Det er altså Nemo, der sidder der. Nå, så jeg tænker, hvad Nemo tænker om hende her. Der. Altså han siger, det er selvfølgelig lidt svært at koncentrere sig, fordi han bliver nusset på hans yndlingssted lige nu, Camilla. Det er egentlig okay. Men han siger, at nej, nu skal vi lige tale, Nemo, nu får du taletid. At han synes, at han fortjener at blive rost med den rummelighed, han har vist, og han synes, han har fundet sig i mere, end hvad mange andre ville have fundet sig i. Og det gælder både også før Sally kom, og nu hvor Sally er der. Han synes, han har måttet vige i mange henseender, og han tænker, at jeg spørger ham, får du ikke tak for det? Og så siger han, jo, men det vil godt nok være rart, at hun ikke var der nogle gange. Altså det ville være rart at få den der alene-tid, og du må gerne sige, altså give feedback, ikke? Så de kan høre det, synes. Yes. Fordi at det er jo ikke Camillas, eller også lidt, ikke? Han siger sådan ordret, at han synes, Sally har roterende fis i kasketten. Og spørger, om han kan holde... Undskyld. Sally. Og så spørger jeg, hvad han mener med det. Om han mener det der dampbarns tendenser, hun har udvist indtil videre. Og så siger han, at han synes, hun er grænseløs. Og det der trætter ham allermest, det er, at han overhovedet skal bruge krudt på at sætte en grænse over for hende. Han siger bare, at jeg bliver rigtig træt, og det slider på mig. Det slider rigtig meget på mig. Og hvad vil du mere vide? Fra ham til hende. Og måske fra hende til ham. Ja, fra hende til ham også. Nej, jeg er der med, Sally, og det tror jeg. Det har du. Ja, men hun siger, at jeg synes, han er kedelig, og jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan sætte mere gang i festen. Ja, suk, mand. Hun forstår ikke det nej, og hun er meget svært ved at acceptere det nej, der kommer fra ham. Og hun prøver, og hun siger, jeg forstår det ikke. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, og det der sker med hende, er, at hun begynder at vende det indad mod sig selv. Og så begynder hun at tænke, når måske virker det her, nej det virkede ikke, måske virker det her, og sådan bliver hun ved. Hvor man tænker, prøv nu at forstå, der er ikke noget af det, der virker, fordi han gider faktisk ikke. Og så spørger det er meget sjovt, vi har hundedialog her. Og han siger det sådan her, hun skal bare forstå, at hvis der er noget, jeg gider, så henvender jeg mig jo selv. Sådan ikke længere. Giver det mening, synes? Ja, det gør det. Så hun skal slet ikke prøve så hårdt. Ja, det der sker nu, det er, at Nemo her, han er faktisk kun 9 år gammel, men det jeg oplever, og det jeg mærker hos ham, det er, at han virker rigtig, rigtig livstræt, og det virker meget opslidende, det at fået hende den lille fis. Og spørger, vil du have været lige så livstræt? Hun har, beklager, hjulpet lidt til med den proces, vil jeg sige. Så han er blevet 3 år ældre på de 8 måneder. Eller ikke engang. Ja. Der er en sygdom. Med ham, med helbredet. Ja. Helbredet i hele tiden. Ja, det første han viser mig, det er hans højre skulder knirker og værker meget, som i en følelse af at have faktisk gigt på det højre skulderparti. Vidste du det godt, det synes? Jeg ved, at der er en masse problemer hver gang vi går til kiropraktor. På den højre skulder. Men det virker bare så slidt. Og jeg tænker også, jeg spørger mig, er der noget, du har brug for i dit foder, til at det ikke bliver så hårdt for dig? Nej, men han viser mig lige, at hvis du, det gør jeg faktisk også med heste, men han viser mig ligesom, hvis ryggraden danner et omvendt C, så man altid havde følelsen af, at han skulle den vej over. Og så for at kompensere for at type til venstre, så begynder han at trække sin vægt over på den højre skulder. Så det er egentlig det, der sker, at han begynder at belaste sin egen højre skulder mere. Og så belaster han så over diagonalen, så han belaster også i venstre bagben. Det der siger, altså den højre skulder på forbenet, venstre bagben, er det der føles mest slidt, men det er helt klart skulderpartiet, og så der er mest slidt, og så mærker jeg også, ligesom hvis nu vi stod på alle 4 sys, og du så fik høje hæle på
forbenene, kan man sige. Altså jeg føler faktisk, at hans ben er længere på forbenene end på bagbenene. Jeg føler faktisk, at han går mere højt op, og det føler jeg også er med til at være anstrengende på en skulderparti. Forstår du, hvad jeg mener med det? Ja, det kan jeg også godt se, hvorfor det er anstrengende på skulderpartiet. Så det føles skæv, Ja. kan man sige, ikke? Men jeg mærker det egentlig mest som sådan en gigt. Altså jeg vil beskrive det som værende gigt, uden at jeg ved, om han er gigt. Men det er sådan, det føles Det for er ham. ikke konstateret, at han er gigt. Men det værker, og det knirker, siger han. Får et fiskeolie? Ja. Det er godt. Jeg har fået en lang tid. Jeg må godt sige. Vi snakkede nemlig om, at vi skulle begynde at give hunde noget kur mod gigt. Ja. Vi har snakket om det. Og lige nu så er vi i sådan en testperiode med Nemo. Fordi der er noget, vi kan give mod gigt. Det vil jeg hjælpe ham med. Mm. Og testperiode, som hun mener er også springmæssig i agiliteten. Han skal løbe senere. Han skal Jeg vil også prøve at spørge om det, hvad han synes. ja, hvad han synes om det. Det kan han godt lide. Jeg mærker, at hans energi er høj. Ja. Altså der trives han, når han er i sit S. Præcis. Og det er også derfor, jeg har sådan, det ville knuse mit hjerte, hvis han slet ikke kunne løbe agility. Så han trods alt bare er på en lav højde, fornemmer jeg, at han er ligeglad med, bare det han får lov at løbe agility, så er han tilfreds. Ja. Men der mærker jeg virkelig, at han shiner, og der er han ikke træt, og der er han ikke alt muligt andet. Nej, det er rigtigt. Det er fuldstændig. Så jeg vil sige, at han er ikke klar til en aflivning her. Nej. Ikke når jeg ser det her. Der er vi Nej. slet ikke. Puha. Det er vi ikke. Jeg frygtede, det var sådan noget, du ville spørge mig om. Jo. Nej. Jeg er mere bange for, at han har noget andet sygdom, som jeg ikke ved. Fordi både hans mor og far døde for unge i mit hoved. Okay, jeg 10-11 spørger år lige ind gammel. til det og slukker.